Hej Karoline. Hej. Hvor er vi så hen i dag? Vi er taget til Skærbæk. Vi skal udforske naturen her ved Skærbæk. Og vi har lige været over i skoven derovre. Og vi er nede ad trin. Og vi er på vej ned til byen igen. Vores mål det er simpelthen at få noget natur ind i weekenden. Det er en gangsti, vi lige har gået på her. Sjovt. Så de mærker skyerne, der er der.